På mandag er der ekstraordinært byrådsmøde om næste års budget. Ishøj Kommune skal i lighed med mange andre kommuner ud i en sparerunde, og det har vi taget os en snak med borgmesteren om. Der er jo rigtig mange kommuner, som skal ud i store sparerunder her i forbindelse med næste års budget. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at Ishøj også skal spare nogle penge her på det næste budget. Hvor mange penge er det helt præcis, Ishøj Kommune skal spare på næste års budget? Jamen, det er klart, at vi slipper ikke helt for at spare. Og vi har en ansøgning inden, som vi har hvert eneste år i ministeriet, på at få del i den såkaldte pulje for vanskeligt stillede kommuner i hovedstadsområdet. Den får vi selvfølgelig på grund af befolkningssammensætning her i Ishøj også penge af. 30 millioner sidste år, vi forventer nogenlunde det samme i år. Lad os sige, at det bliver dækket ind, det tror jeg også, det bliver. Så vil der være en manko på 21-22 millioner. Jeg ved det ikke helt præcist endnu, men det er det, vi har regnet med, som skal dækkes ind under alle omstændigheder. Så kan man sige, at det er ikke så hårdt, som det, man hører rundt omkring i kommunerne, der skal spare flere hundrede mennesker. Og det vil jeg da gerne lige tage frem i den forbindelse, at vi, når det er dekreteret fra regeringens side, at det skal være nulvækst i de kommende tre år, det er jo sådan set det, der er hele diskussionen for danske kommuners budgetlægning lige i øjeblikket, det skal være nulvækst i de næste tre år. Så kan man sige nulvækst, dog med prisfremskrivning. Nulvækst for en gennemsnitskommune, det er jo så bare at køre videre. Så sker der ikke nogen nedskæring, men Ishøj er jo desværre, hvad det angår, ikke nogen gennemsnitskommune. Vi har mange specielle udgifter på specielle problemstillinger inden for det sociale område, inden for det undervisningsmæssige område, for nu at tage nogle af de rigtig dyre områder. Anbringelser, bo, fællesskaber osv. Nogle, der koster rigtig mange penge. Og derfor får vi meget store overskridelser, og dermed kommer det også til at betyde nedskæringer. Noget, der holder hårdt for i et budget, det bliver vi ikke dækket ind af. Jeg håber, det kan holdes inden for de rammer. Det er, hvad det ser ud til i øjeblikket, som jeg sagde, et par 20 millioner. Altså det, vi egentlig står og skal spare, fordi vi bliver dækket ind af tilskud på anden måde. Det er det, jeg håber i øjeblikket. Så kan man så sige, så ser det jo ikke helt så slemt ud, som når du hører en kommune udtale, at de skal spare 200 personer. Det skal vi ikke i Ishøj. Slag på tasken, må du selvfølgelig ikke helt hænge mig op på, vil være en cirka 30 personer over tre år. Skal der være mindre i administrationen? Men det er jo selvfølgelig, der er mange at tage af i Ishøj Kommune. Vi er 2300 ansatte, der arbejder både i Vandensbæk og Ishøj. Og halvdelen vil være personer, som også vil være gået på pension, når vi er nået tre år frem. Så kan man så sige, at det er så slemt at sige, at det er en 15-20 personer, vi snakker om. Nej, vil mange mennesker sige, det klarer I da bare. Og jeg håber også, det bliver ved det. Fordi så ser det ikke så slemt ud som først antaget. Da vi sad med det i foråret, må jeg da indrømme, at der var man heller ikke lave endelige aftaler i Folketinget. Vi vidste ikke, hvor dybt vi skulle skære. Så kom det ind i det, i den såkaldte genopretningsaftale, som det endte med i Folketinget, at man skulle tage udgangspunkt i budget 10 og sige, jamen okay, når vi laver nulvækst, vil vi gerne fremskrive det, sagde man i Folketinget på det tidspunkt, inden man gik på sommerferie. Og så fremskriver man det, så er det selvfølgelig, som jeg siger, ikke så slemt, som vi ellers kunne have frygtet. Men vi undgår ikke besparelser i et tocifret millionbeløb. Det gør vi ikke. Det undgår vi ikke. Kommer borgerne til at kunne mærke en forskel, når der kommer de her besparelser? Jamen det håber vi. Selvfølgelig nok på nogle områder, men i de store velfærdsområder, det er jo dem, vi har sagt, Ishøj Kommune skal være kendt for at holde velfærdsfanen højt og have faktisk, om ikke den største service på velfærdsområderne, så en af de højeste i landet. Der ligger vi i dag, og der vil vi fortsat ligge. Derfor er de områder friholdt. Det er jo ikke sådan, vi går ud og sparer på hjemmehjælp, for eksempel, som du har hørt, man må gøre nogle steder. Det vil vi ikke finde os i, men det kommer slet ikke på tale i Ishøj Kommune. Selvfølgelig omlægger man nogle tilbud og så videre. Der bliver også nogle kørsler måske. Man måske medvirker lidt med noget egenbetaling og så videre. Men det er inde i småtingsafdelingen, kan jeg godt sige. Vi har sagt, det skal de velfærdsområder, vi har på det sociale område, det specialiserede undervisningsområde, det skal være intakt. Der skal man have den samme service, som man har i dag.
Nu handler det hele jo heldigvis ikke kun om besparelser. Nej, heldigvis da ikke. Hvad kommer vi til at skulle bruge penge på næste år? Og det er jo det forunderlige ved et budget, når vi starter med at fortælle om alle de penge, vi skal spare. At i hvert fald Ishøj Kommunes budget, som for lige at illustrere det, vi har et budget på 2,3 milliarder næsten. Vores skatteindtægtsgrundlag er 800 millioner. Jamen, så kan du næsten regne ud, at der er en stor difference mellem 2,3 milliarder og 800 millioner. Det får vi jo så dækket ind i tilskud og udligningsordninger. Der er vi rigtig godt stillet. Det må jeg dog sige, i modsætning til andre kommuner. Vi har også brug for mange penge. Vi har lige fået ekstra 25 millioner til bedre indsats over for kriminalitetsbekæmpelse. Ungdomskriminalitet først og fremmest, jamen det er jo kommet fra himlen, kan man godt sige. Det er jo ikke noget, vi selv kunne grave frem, hvis vi ikke havde fået det i statspenge og statstilskud over 4 år. Så kunne vi jo ikke grave de penge frem i Ishøj Kommunes budget. Hvor skulle vi finde det fra? Men vi har brug for indsatsen, for stærke indsats over for de unge kriminelle, eller for ungdom i det hele taget, så de ikke bliver kriminelle. Så den forebyggende indsats er jo nok så væsentlig. Så har vi hele vores forplads, stationsforpladsen. Tænk på det store projekt, som er ved at gå i gang. Vi mangler den endelige vedtagelse i byrådet her den 7. september, og det var jo ikke så mange dage. Så går vi i gang med det. Vi vil bygge boliger, og der kommer flere butikker dernede, flere parkeringspladser, bedre forhold for busser osv. Et meget, meget stort projekt, som der vil vi arbejde på helt frem til 2012. Altså begyndelsen af 2012. Det skal jo gerne være færdigt der i januar. Vi kan jo ikke trække det. Det er også noget med generne for folk. Samtidig skal hele logistikken jo omkring stationen jo fungere, selvom man begynder at lave om på det og forbedre det. Vi skal have bedre trafik, indkørsel på vores stationsvej, så man kører direkte ind i centret og ikke af bagvejen, som man gør via Bilkas Pæk heller i dag. Alt det bliver jo også lavet om. Der kommer nogle rundkørsler ude på stationsvejen. Det er også en god ting, fordi det får trafikken til at sætte farten ned, og det synes jeg, vi har brug for i Ishøj, der kører sig alt for stærkt. Vi har nogle grimme uheld en gang imellem, selv på mindre veje, som vi jo kan læse om også i avisen. Det vil være meget vigtigt at få sat de her ting i gang. Så har vi sagt, at vi vil også have nogle store investeringer på reparation af veje. Tænk på den hårde vinter, vi var igennem for et halvt år siden i hvert fald. Der skar vi lidt ned. Det har vi gjort for at bremse lidt op på det at lægge bedre belægninger og mere asfalt på vejene. Var vi nødt til at skære lidt ned i år. Det gør vi så ikke til næste år. Det kan vi ikke tillade. Nu skal vi ud og reparere mange af de veje, som virkelig trænger til det. Så derfor tredobler vi bevillingerne simpelthen til det område. Også bygningsvedligeholdelse skal vi også have flere bevillinger, så vi hele tiden er sure med, hvad der skal holdes ved lige, hvad der skal forbedres. Det er jo ikke kun boliger, det er jo også de kommunale broer, veje osv., tunneler, der hele tiden skal forbedres. Og så er der vores skolerenoveringer, som vi fortsætter. Hovedflagskibet, det er jo Strandgårdsskolen. Det er, at vi måtte tage etapevis fornyelsen af hele Strandgårdsskolen. Tænk på, at vi skal afsætte i de næste 2,5 år, måske 3-25 millioner hvert år. Udover det, der er lavet, for at gøre den skole færdig, så fornyer vi også og reparerer ekstra på Vejlbroskolen. De to skoler, der er taget ud i øjeblikket, som specielle ting, vi gerne vil gøre noget ved. Det betyder da også meget, at vi skal også gøre vores udbygning af Torsbo færdig. Der er ikke så mange, der snakker om det, men det hører trods alt med, at vi skal ofre, jeg tror det er omkring 7 millioner ekstra, før det er færdigt til næste sommer. Så har vi også forbedret og udbygget Torsbo, vores lille plejehjem oppe i Ishøj Landsby og indgangen til Torslund, ligesom vi får lavet den store plejehjemsfornyelse, plejecenter, omkring Kærbos udvidelse i forbindelse med den nye kommunalreform. Det tager vi selvfølgelig også med i budgettet. På positiv siden kan man godt sige, det har vi sgu finde plads til. Noget af det har vi selvfølgelig måtte låneoptage for at få råd til det, men det er jo så det, der bliver givet ekstra bevillinger, også på anlægssiden her i år. Det kan så videreføres til næste år, så gøres færdige. Jeg skulle lige til at sige det, udover at nu har I lånt nogle penge til de her anlægsprojekter, ja. Men ja. Der er måske nogle borgere, der vil undre sig over,
hvordan det hænger sammen, at man kan gå i gang med en masse anlægsprojekter og byggeprojekter, samtidig med, at man skal spare et tocifret millionbeløb. Altså, hvor kommer de penge jo, fra? Men det kan jeg godt forstå, at man stiller sig det spørgsmål. Det er jo fordi, der er et driftsbudget og et anlægsbudget. De to ting har ingenting, der har ikke noget med hinanden at gøre. Så når vi skal lede efter gode projekter, så skal vi også lede efter noget, som er anlægsudgifter og ikke driftsudgifter. For vi har nogle driftsrammer, meget snævre driftsrammer. Det er jo regeringen, der stiller dem op. Selvom de er store bevillinger lige, så er der jo altså grænser for, hvor meget vi kan bruge på driftsudgifterne. Det er jo derfor, vi skal skære ned. For ellers kommer der en sanktion, så bliver man bonget for nogle ekstra udgifter. Og det vil vi helst ikke. Det er jo tåbeligt. Det skal man holde sig inden for de rammer, der så er, og de er store, synes jeg, således at vi godt kan lave mange ting. Så selvfølgelig ville det være dejligt at have fået ekstra penge, så man slet ikke skulle lave nedskæringer, så man har kunnet undgå de der 22 millioner, jeg snakkede om for et øjeblik siden. Det kan vi ikke, og kan det bare holdes på det niveau, så synes jeg også, det er ganske udmærket.